Bertel Haarder, du har talt til en konference om udlicitering i dansk byggeri. Hvad var dit hovedbudskab? Mit budskab er, at man skal konkurrenceudsætte så meget som overhovedet muligt. Der er nogle kommuner, der konkurrenceudsætter 40%, mens andre ligger langt under det halve. Og derfor er der et kæmpe potentiale. Og det skal vi bruge, fordi vi har jo ikke flere penge. Så bliver vi nødt til at gøre det bedre for de samme penge. Og alt, hvad vi sparer, det kan vi jo med den rammestyring, vi har, bruge til at skabe forbedringer andre steder. Så der er ingen grund til at tøve. Og når vi udbyder, så styrker vi også en privat sektor på området. En privat sektor, som måske så kan ekspandere og måske endda eksportere i den sidste ende. Så det er virkelig det, der hedder en win-win-situation. Men der er jo kommunale entreprenørafdelinger, park- og vejafdelinger og lignende. Er det overhovedet en kommunal opgave? Hvis man har en smart og effektiv vejafdeling, så er der jo ingen grund til at lægge den ned. Men den skal jo holdes op imod, hvad man kunne få det samme for, hvis man lod nogle professionelle i den private sektor udføre det. Og det er simpelthen den, der er bedst, der skal vinde. Jeg lægger vægt på, at udbud også kan føre til øget stolthed hos det offentlige personale, større tilfredsstillelse i arbejdet, for hvis man for eksempel driver et plejehjem, så er der større tilfredshed i at vide, at det gør man, fordi man er bedst til det, frem for at det bare er noget, som altid har kørt, og nu er det så et nyt hold, der er ansat der. Men Bertel Haarder, jeg ved, at der har været et forslag i Venstres folketingsgruppe om simpelthen at forbyde kommunale park- og vejafdelinger. Hvad er din holdning til det? Ja, men altså det bedste er jo, at det kan foregå ved udbud og ved, at man vælger dem, der er bedst. Men hvis det var sådan, at det hele stagnerede, så man ikke kom ud af stedet, så må man selvfølgelig overveje at give det et skub med nogle krav. Men jeg tror, vi får en god snak med Kommunernes Landsforening her i efteråret og får sat skub i udbuddet. Vi skal op på 31,5%, der konkurrenceudsættes inden 2015. Hvilke ting mener du ikke kan konkurrenceudsættes i kommunerne? Jamen, der er jo nogle myndighedsopgaver, altså der, hvor man skal træffe beslutning med virkning for borgerne, altså retlige beslutninger, så kan man selvfølgelig ikke lade private firmaer gøre det. Man kan ikke lade private drive fængsler og politi og den slags, og der er altså også kommunale opgaver, man ikke kan lade private drive. Her til sidst. Det helt store problem er jo, når du skal sammenligne kommunerne, at kommunerne har ikke engang fælles konterings-, budget- og regnskabssystemer, og derfor påstår de jo, at man kan slet ikke sammenligne de enkelte kommuners udgifter. Hvornår forlanger du, at kommunerne i Danmark, vil ikke urimeligt, har det samme konterings-, budget- og regnskabssystem? Vi skal jo på den ene side ikke begrave kommunerne i nyt byråkrati, men på den anden side skal vi jo sikre, at de virkelig kan vurdere, om nu et udbud kan sammenlignes med et andet udbud. Altså, så vi skal finde en smidig måde at sikre, at man kan sammenligne private og offentlige tilbud. Men hvad med kommunerne indbyrdes? De kan jo ikke sammenlignes i dag reelt set. Når jeg tøver lidt, er det fordi, vi jo samtidig bliver bebrejdet, at kommunerne skal leve op til for mange nationale standarder. Dem skal vi altså ikke have flere af end højst nødvendigt. Så det er derfor, jeg lige trækker lidt på det. Men er det tilfredsstillende, at vi har en lovgivning om, at byggesagsgebyrer ikke må være større end det koster at lave byggesagsbehandlingen, men det kan ikke lade sig opgøre udgifterne til byggesagsbehandlingen? Det er vigtigt, at man på alle områder kan opgøre udgifterne. Så meget kan jeg sige.